Så er der Black Week i Kop & Kande. Avisen er spækket med vilde tilbud og kæmpe besparelser. Få for eksempel et grydesæt fra VMF til 599,95. Du sparer 2.399. Eller hvad med en Bosch stavblender til 499,95. Spar 240. Find de vilde tilbud i din lokale Kop & Kande eller på kopkande.dk.